De anbefalede, at man købte med 4300 og med fuld kraft. De sidder der og købte med 4600 med 1 kWh. Vi har købt med 1 kWh. Og helt andet. De har slet ikke gjort det. For langt slet ikke det grafikkort, som de har selv. Der sidder der 2 workstations på 1 kort.